I 510 f.Kr. blev tyrannerne fordrevet fra Athen, og efter en kort magtkamp mellem aristokraterne lykkedes det i 507 Kleisthenes med støtte fra folkets flertal at få indført en form for folkestyre. Magtens centrum flyttes fra de valgte embedsmænd til folkeforsamlingen, folkedomstolen og det nydannede 500-mandsråd. Demokrati adskilte sig fra monarki og tyranni, som er karakteriseret ved en persons styre, og fra aristokrati til oligarki, hvor nogle få personer. Borgerskab er arveligt og betinget af, at begge ens forældre var athenske borgere. Kun voksne athenske mænd havde politiske rettigheder. Kvinder, fremmede og slaver var udelukket fra deltagelse i demokratiet. En athener blev myndig og fik borgerret, når han fyldte 18 år og blev indskrevet i sin fars kommune. Men først efter 2-årig militærtjeneste fik han som 20-årig adgang til folkeforsamlingen. Fulde politiske rettigheder blev først opnået, når en mand var fyldt 30 og fik lov til at deltage i lodtrækningen af lovgivere, dommere og embedsmænd. Der var i alt ca. 30.000 voksne mandlige borgere, hvoraf kun ca. 20.000 var fuldborgere over 30. Folkeforsamlingen blev ledet af 9 af rådets medlemmer, som blev lodtrukket om morgenen ved mødets begyndelse. Folkeforsamlingen blev ledet af 9 af rådets medlemmer, som blev lodtrukket om morgenen ved mødets begyndelse. Debatten bestod i en række taler, der blev holdt af de politisk aktive borgere, og efter debatten stemte man med håndsoprækning. Foruden de besluttende forsamlinger havde athenerne også ca. 1200 embedsmænd, som hvert år blev udpeget blandt de borgere over 30, der meldte sig som kandidater. Ca. 100 embedsmænd, heriblandt de 10 strateger, blev udvalgt på folkeforsamlingen ved håndsoprækning, og de kunne genvælges. Embedsperioden var et år, og blandt de 600 embedsmænd måtte ingen lodtrækkes til samme embede 2 gange. Embedsmændenes opgave var til dels at indkalde og lede de besluttende forsamlinger, og dels at sætte de trufne beslutninger i værk. Derimod kunne embedsmændene ikke selv træffe beslutninger i andet end rutinesager.